Branderup og Enslev. Fredagens håndholdte åndtrækning. Den her gang om en af de helt store sådan paradokser i livet. Livet er fuldt af paradokser. Hvad ved jeg? Frihed og grænser forudsætter hinanden. Frihed koster angst. Jeg ved ikke, der er masser af dem. Skyld er positivt, fordi man kan også være skyld i noget, og hvis ikke man var skyldig, jamen så var man bare en vandmand og flyttede med strømmen. Der er mange ting, men den helt store, sådan jeg vil tage med den her gang, det er omkring tiden. Fordi det på samme tid, i hvert fald for mig, er lige sandt, at tiden er alt, og at tiden ikke findes. Ja, det vil jeg snakke lidt om her nu, fordi jeg synes, der er brug for det her i de her tider at få snakket om det. Først sætning, tiden er alt. Altså sagen er jo, at vi fødes, og så ligger livet foran os, men tiden går jo. Vi kan ikke stoppe den. Kroppen bliver ældre og ældre. På et tidspunkt skal man pensioneres og rykke ned i sit lille sommerhus, som jeg sidder i lige her nu. Tiden går, og den er ikke til at stoppe. Og på et tidspunkt er det slut, så dør man. Og det gælder ikke kun for mennesker. En stol er en stol, indtil den er pindebrænde. Alt er, intet undslipper tiden. Og alligevel så er det også sandt, synes jeg i hvert fald, at sige, at tiden ikke findes. Totalt selvmodsigende, men altså sagen er, at vi ikke har andet i vores liv end det store, evige her og nu. Der findes ikke andet end det store, evige her og nu. Der har aldrig været andet end det store, evige her og nu. Og der kommer heller aldrig andet. Selvfølgelig findes der tanker om i morgen. Men de er bundet til vores her og nu. Og når så i morgen kommer, jamen så kommer det som et her og nu. Der findes også tanker om fortiden, altså hvad gemmer der sig i skabet der bag en, og eller ude i mørket, fremtidens mørke og fortidens skabe, kan vide, hvad de rummer. Men det er jo tanker, man har, og de her tanker er bundet til vores her og nu. Vi undslipper aldrig vores her og nu, for det er det eneste, der er. Og når i morgen kommer, så kommer den som et her og nu hele tiden. Så man siger, tiden er favnet af det store evige her og nu, og på den måde findes den ikke, tiden. Ja, så tiden er alt, og den findes ikke. Hvis den findes, så er det allermest som en fortløbende dans her i det evige her nu. I det øjeblik, et nu fødes, så er det væk. Sådan er det. Liv og død hænger sammen. Og når det er vigtigt for mig at snakke om det i dag, så er det fordi, at jeg synes, der er så mange, der tendenser i tiden, som tror, at det gode er, når tiden bliver en tjener af fremtiden. Altså, hvis bare lige jeg når det her i dag, så er alting godt. Hvis bare vi kan få vores Golden Dome i USA, så er alting godt. Hvis bare lige jeg kan tjene lidt flere penge, så er alting godt. Hvis bare lige, og jeg er så træt af alle de der, hvis bare lige har. Altså, det der sker, det er, at man gør sit
sit her og nu til en tjener, og hvis det går rigtig galt, så gør man det til en slave for sin fremtid. Ja. Hvis man lever en evig sådan uforløst håb om, at i morgen, så er alting godt, så er man fanget. Den modsatte, det er den, jeg vil have fat i. Og det er den, der er... det er derfra, hvor man kan tage et bestemt valg, og det kræver, at man kan se begge dele. Både af tiden og alt, og den ikke findes. Fordi at det er sådan et sted oppefra, hvor man kan sige, hvad vil jeg helst have af min tid? Er en tjener af fremtiden? Eller vil jeg hellere gå efter, at min fremtid skal tjene nuet? Det er det, jeg vil anbefale i hvert fald. Det er det, jeg forsøger at gøre. Det er aldrig ligegyldigt, hvad vej vi bevæger os i livet. Aldrig nogensinde. Vi har et ansvar. Vi er skyldige på godt og ondt. Vi kan falde ud af os selv. Men hvad vej går vi? Og hvis vi går den rigtige vej i vores liv, så smitter det af med en følelse af mening, med fylde i vores her og nu. Og så er fremtiden blevet en slags tjener for nuet. Og det jeg gerne vil holde fast i, det er, at hvis man skal gå efter noget, der giver mening for nuet, er det fremtiden, der skal tjene nuet, så kræver det et valg. Hvad vej vil jeg gå? Hvis jeg kun følger bruttonationalproduktets opfordring, og så er jeg aldrig færdig, fordi vi skal tjene mere, og man bliver aldrig færdig med at tjene mere. Men man kunne også gå den anden vej, sige, hvad vej skal jeg gå, for at mit liv fyldes, for at mit her og nu fyldes, af glæde, af fylde, af mening, af at kunne være til stede der, hvor jeg er. Målet er sådan set ikke fyret derude og nå det, men målet er glæden undervejs. Når jeg bevæger mig mod et bestemt fyrtårn derude i fremtiden, og mærker, at det giver mening i mit her og nu, så er jeg på mit spor. Men målet ligger ikke ude i fremtiden. Målet er glæden undervejs. Så en lille opfordring. Hvad vil du styre efter? Hvad skal du styre efter, for at dit evige her og nu kan give mening midt i dit liv? Ja, det er den her uges opfordring. En overvejelse. Hvad skal du styre efter? Hvad skal der til, for at dit evige her og nu fyldes af mening? Vi har altid noget fanget i fortiden og en frygt for fremtiden, men alligevel en vis grad af, det her, det giver mening. Yes, det var det. Ugens lille håndholdte åndsrækning. Kan I have det godt? Jeg håber, I tager nogle gode valg.